det kræver mod at sige det her. Romer, vågn op. Længes alt for meget efter det navnløses væsen, elsker det ubetinget. En verden, hvor vi er mere ensomme, mere sammen. Det usentimentale i naturen giver mig håb. Ved ikke hvorfor. Lidt på samme måde, som når nogle mennesker taler sammen og lytter. Og faktisk prøver at svare hinanden. Te og blade at gøre et sted muligt, hvor noget kan stå. Trækker vejret, vivler bladene op, proklamerer, en ny tid skal begynde. Lyset svinder ind. Lad det gå. Her er bladene i gang med at dø. En navnløs pige lige født. Aldrig følte de sig så meget som dyr. Stadig blod i håret. De havde ellers prøvet at soignere hende. Lyset, der kommer fra hendes øjne. Måske er det det. I badet vasker jeg hår og tænker, okay, det var så heller ikke sjovere. Tænk, at vi skulle opleve denne her efterårets dødsfest. Og se nu der en flok, en sindssyg gobbel, der består af selvstændige små væsener, der bevæger sig sammen. Hvad er det for nogle nye måder at leve, der hele tiden dukker op? Hans nye snor kravler ud af sin æske ned mellem radiatorrørene. Dens bevægelse ændrer rummet. Ikke at lade sig domesticere. Undgå at bekræfte et kedeligt hierarki. Bliver stille ved tanken om havet, råber ja til et eller andet klart i den køligere luft. En stribe af lys på væggen, et glimt i hendes øjne, finder nye måder at vise min kærlighed, det som vi er nødt til for at overleve. Giv hinanden vand, gå langsomt i flok, forstå vi kan så meget, kæmpe imod sin død. Se bare flamingoer, når de letter, ikke som os, der tror vi er små guder, der tror, vi kan klare os selv. Det giver jo ingen mening. Kryb sammen på en trappesten og græd over vores ulykkelige begrænsninger, ordenes kanter, ikke at kunne nå igennem, lagene af dage, huse, gader, ikke at blive forstået, fulgte nogle togskinner ud til en slette i nordvest. Bare det at tale sammen kan være meget helende. At være et sted, der får lov til at findes uden at have en funktion. At mange ser det længe nok. Eller at nogen ser det trods alt. Jeg tager lige en tur ind. Seriøst, det var sprødt, remember? Løb fra fest til fest og kyssede med alle de forkerte, shit, parkeringskældre, garderober, mellem jakkerne, opgangen, porte. En ting startede allerede i august. Var helt whack. Folk, jeg kendte, blev totalt skræmte. Ingen grænser inden i mig. Det føltes virkelig sådan, der var ingen grænser for, hvad jeg kunne finde på. Men altså, denne her aften oppe i et sommerhus, en flaske whisky, mig og Gabriel gik ned til vandet. I solopgangen kan ikke huske, hvad vi talte om den nat. Bare at vi talte, at jeg råbte, der er kun det her. Fat det, der er ikke andet. Tror han fattede det. Æderkoppespind, lastbil, sus, fjerne, snublende lys. Fugtigt i morgen råbte jeg af græsset, tror jeg. Ja,
Måske var vi beregnet til, hvad var nødt til at springe, helt ulykkelig, forelsket og afvist. Ikke et eneste kys undte han mig, det gjorde mig rasende, eller jeg var sikkert alt for rasende til, at han på nogen måde kunne have kysset mig fra starten. Mener helt sikkert ikke hans fejl, men mine læber vandsmægtede. Løb ud af fortvivlelsen, messy og dekadent, tomatjuice, albatrosser, dame. Det lille kræg, siger min mormor, hun er snart 90. Hun siger det om en nyfødt baby og en anstrengende nymfeparakit. Parentes, alle andre i familien har mistet tålmodigheden. Det kræg. Solen gennem de her efterårsblad, den vilde luksus. Giv slip, fordi man er nødt til at give slip. Må prøve at leve taknemmelig og trist. Hænge der, suspenderet. Måske er alt energi, sidder lidt i den tanke. Lad sig overrasket af efteråret. Blomstre og dø. Kom op til overfladen et sted, lige mellem møgtøsen og fællesskabet. At stride imod pænhed og regulering er ikke at stride imod skønhed og solidaritet. At stride imod hygge og ligegyldig snak er ikke at stride imod en mild og åben omgangsform. Min intenst revolutionære periode var ikke den store succes. Faktisk vil jeg sige, mange opførte sig som om jeg var blevet spedalsk. Nu for tiden er jeg reelt bange for fascisme, og jeg har forsonet mig med min far. Modsat hvad mange tror, kan jeg virkelig godt lide ham. Han hjælper mig med mange ting, og en drøm, hvor han har taget mig med på skiferie, kravler jeg ind i et hus yderst på et bjerg, som tipper og falder ud over kanten, mens jeg er inde i det. Bedst som jeg tænker, nu er der ikke noget at gøre, råber han til mig, nu må du sørge for at lade hytten tage faldet. Og jeg tænker, typisk, han kan da heller aldrig opgive håbet og overlever sådan, nærmest modvilligt. I want more life, fucker, det står på min lærers dør. Hvad mener han? Lydhørhed. Vores tilværelser er indestinkte. Inden tid var jeg nødt til at hjernevaske mig selv for at holde min tankevirksomhed til et absolut minimum. 2 timers yoga, 3 timers transkribering af interviews, 3 øl. Sådan er det muligt at klare sig upåklageligt. Den gode jord, mørk, kold og tryg, den tykke muld, gule birketræer i skoven glimt, vildt røde bær over skraldespandene, vildt flot hår en elsket har for tiden, forholdet mellem hvad der forstås og kan siges, at arbejde i noget dæmrende, intuition, instinkt, okay alligevel, men et navnløst fællesskab. Jorden. Men hvis der kommer aliens, må de også komme med. Har det slået klik? Nej, skræmmende nok. Helt normalt. Ikke sindssyg, ikke brudt sammen. Arbejder med små protester. Ellers lykkes det at tøjle energien nogenlunde. Hvad mere? Folk, der tror, jeg er rolig, tager fejl. Hvad er det meningen, man skal være tilfreds med? Hvad forventer man af en ung pige? Udsættelse. Indse, det er umuligt. Problem, at alt skal bruges til noget. Bølgers bevægelser er noget af det mest distinkte. Rovdyr dræber ugideligt. Der, hvor jeg vokser op, har husene forandret sig. At benævne er at fremvise. At fremvise er at forandre. Så den der langsomhed, som om noget tændes, har meget med mig. Der er stadig et blad tilbage.
Det var første del af midterdelen. Ja. Der er jo nogle lidt forskellige temperamenter i den her bog. Og anden dels temperament er sådan der, som I lige har hørt. Jeg tror, at vi har brug for også at høre lidt fra tredje del, som har et andet temperament. Og vi tager den allersidste del af tredje del. Det er simpelthen det er afslutningens temperament. Og den her tredje del hedder Det er sent. Der har alferne svedet græsset af. Der gav min søster op. Se små blodpletter på saftige strå. Nærmer mig et træ. Svæver i fognes. Under et gråt mønster i barken. Leder efter mine venner. Mellem bladernes tilsåede kanter. Troede det var hende, men egentlig er det regnen, der risler gennem rørene. Tror det er enkelt, som alt er vildt, når det giver sig selv. Men egentlig er det en kort sommer i april. Brændnælder, der krøller takkerne ud. Hver sfære har sin egen lyd. Her befinder de fleste skyer sig. Vender knapt og hurtigt. Mellem kioskbesøg, trappeopgangen. En sætter vand over til kaffe. En lufter sin dyne, en cykler hjem, eller de samler sig, bliver grå og bristefærdige, stå med alle de ruter, bo i en vindblæst by. Fra flyet er jorden disset og blå, mit sengetøj lugter af dig, drikker lidt kaffe, læner mig mod vinduet. Nætterne gør mig sindssyg af længsel. Jeg lover, vi kommer til at dø samtidig. Blå er den farve, lyset fra solen får, når det rammer atmosfæren. Det tilhører ingen eller alle. Planeten virker venlig og fjern herfra, som dem, jeg forelsker mig i. Vandet bliver lavere. Bølgerne ruller stenene bløde. Følger deres bevægelser frem og tilbage, for sok, for hår blæst ind i munden, hoster. Mellem tisler og brændnælder, alt kød er grønt græs, bison græs. Vi burde snakke i dag, uden noget andet. Det skal vi bare ikke. Brændernes tid bevæger sig stadig. Tæt ved mine fødder. Jeg vil have, du bliver lugten som nu, lige inden regnen. På baren fortæller en, der hedder Rasmus. Han hørte grisene skrige i deres tank. Fra en grusstig en nat, han siger, de skreg om hjælp, at det lød sådan. Jeg er bange for at gå ind i det. Jeg kræver vidner. Bredden er harsk og indskrænket. Den er rimelig. Vi skal tjene på deres kød. Der skal tjenes på kødet. Åbne mod det fortabte. Falde for hvidtjørn og kalk. Flosse sedler, hvad end det for sent eller ej. Vandløberens løb over hende. Et spjæt fra skulderen ned til hoften. Prøver med såkaldte solvind. Hvem taler jeg til? Værlinger, kunne I have sagt, hvilken vej vi skal? Med at vide, hvilke forbud der gælder, og hvad de gør muligt. Forsigtig nu, akavede verden. Af og til ved du her på kanten, efter kystlinjen blev solgt. Det
du ville have vist hende. For falken er Herlev et bjerg i lavlandet. Ylva har hængt et blåt lagt for vinduet. Jeg kigger vredt på elkogeren, når den koger vandet op. Den skal ikke vække dem. Min tids vinduer står og slår i vinden. Min kundesko suger vandet, når jeg går. Det er ikke en drøm om frihed. Denne her grad af forvirring går ikke længere an. Har fint så tæt ved afslutningen. Ingen bebrejdelse. En guldnæppet skade i motorvejskanten. Fuglesnak og varsler om virkelige vintre. Pudrede træstammer, uforberedte sommerbørn. Alle disse nært forestående bankrøverier, kilder på tungen. Og disse to elverkonger, der hersker over hver deres rige på Nørrebro. Alle de dynger af vindtørre knogler, der smuldrer i luften, skiftes til at vogte over mig, og byens forvirring, når jeg sover, skiftes til at blande syrligt slik i daggrødet, til jeg er helt dækket af bladet. Basket og bange med benzin i halefjerne, æder jeg af mineralerne, som under damp, soldamp inde i træerne. En ringer og siger, du skal altså lige komme udenfor på vandsiden, fordi solen er fuldstændig sindssyg. Så jeg skynder mig derhen på mine urolige menneskeben. Tak. Synes dem af jer, der har været til det hele i hvert fald, at, at vi har været et godt spektrum rundt i, hvad vi kan kalde det, poetiske landskab. Det synes jeg i hvert fald, og nu må I komme godt videre. Tak fordi I ville være med til at fejre Poesiens Hus her i dag. Poesien længe leve, og køb Henriks bog. Ja, tak. Lige nu. Ja. Vi køber en bog. Tak. Tak til alle. Tak for nu. Tusind tak.